Den næste oplægsholder, vi skal høre, hun hedder Inge Pilegaard. Hun var tidligere præst for socialt udsatte misbruger, psykisk syge og hjemløse i næsten 20 år. Og da jeg snakkede med hende før i dag, så sagde hun, at det arbejde faktisk på mange måder er en parallel til hendes nuværende arbejde som sygehuspræst på Vejle sygehus. Fordi det oftest handler om at være præst, hvor der ikke er mere at gøre. Hvor forandring ikke er længere er en mulighed. Og hvad er det, som vi gør, når der ikke er mere at gøre, spørger hun. Hun vil nu fortælle om mod til at møde den døende, om at turde være i rummet uden at skulle handle eller behandle. Ingen pilgård. Værsgo. Tak. Tak for det. Og ja, det er lige der, jeg vil begynde. Og jeg vil lige sige, at jeg bruger nogle få eksempler undervejs, og de er selvfølgelig lavet om sådan, at... De mennesker ikke findes i virkeligheden, men det gør det, som jeg beskriver. Ja, at være pres der, hvor der ikke længere er en forandringsmulighed, og hvor vi ikke kan handle os ud af situationen, hvor der ikke er noget, der kan fikses, hvor der ingen fremtid er. Det er nemlig meget lettere for os, ja det er desværre, for det er meget lettere for os at behandle og handle. Det ligger naturligt i lægegærningen, sygeplejerske i vores tid, i vores samfundssyn og vores menneskesyn. At vi kan alt styre og kontrollere, finde en løsning, at vi er, hvad vi kan. Derfor kræver det et stort mod at gøre ingenting. Nu kommer vi i kitlen og kjolen, og så er der ikke noget, vi kan gøre. Er det alligevel er det en professionel opgave, også at ture det, tage det på sig, ture at gå ind og have modet til at gøre ingenting. Så vi ikke bare sender patienten ud af døren eller forlader sygestuen, når der ikke er mere at gøre, men bliver der. Med supplerende ord, der hedder omsorg, varme, nærhed og empati. Som professionel er det os, der ved, hvornår der ikke er mere at gøre, og det skal vi turde tage på os, stå på mål for og formidle nænsomt og varsomt og selvfølgelig tilpasset situationen. Det er klart, at jeg ikke er fortaler for, at man skal have en besked, at man ikke kan rumme, men heller ikke for, at man tror, at man blot skal igennem endnu et behandlingstilbud, når hele det professionelle team ved, at det her, det er til døden. Jeg møder sygeplejersker ofte for hvem det er et stort etisk dilemma, at behandlingen fortsætter helt til det sidste. På en af de afdelinger, jeg kommer ofte, hvor langt de fleste patienter er døende, sagde en gruppe sygeplejersker på et tidspunkt til mig, at de stort set aldrig brugte ordet død eller døende, fordi det lød så hårdt. I stedet brugte de ord som kritisk eller det ser ikke godt ud. Men det kan jo være ord, familien og den syge har været hørt på igennem et langt sygdomsforløb i år eller måneder, og som de ikke forbinder med livets afslutning. Den døende og de pårørende kan dermed blive frarøvet noget væsentligt og spille dyrebar tid, når vi ikke tager at formidle, at det er der, vi er. Det er et vigtigt rum at være i, og det er et vigtigt rum at være sammen i, også for de, der skal leve videre bagefter. Som vi gør alt for fødslen livets begyndelse, at det bliver så godt som muligt for plads, tid, rum, forberedelse for forældrene. Tilsvarende skal livets afslutning have sin tid, sin plads, sit rum og sin forberedelse. Selv ikke prinsen fik i hvert fald ikke i det offentlige rum lov til at være dørende. Hans tilstand var blot forværret, indtil han var død, og så var han end ikke død, men sovet ind eller gået bort. Det lille barn bliver født og skal ikke nøjes med at gå ind eller vågne op i verden, men fødes, og som vi fødes, skal vi også have lov til at dø. Vi kan spørge os selv, hvem det er, vi tager hensyn til, når vi taler udenom, for er det er hensyn til os selv, ja, så frelægger vi et ansvar, der er vores. Jeg tror ofte, at de døende og de pårørende har brug for hjælp til at finde ind i det samme rum, så de ikke er to forskellige steder. Vi kan hjælpe dem ved at sætte ord, de forstår, og som ikke er indforstået på den situation, de er i hvis skjoldene sænkes hele vejen rundt, bliver den døende lidt mindre alene og lidt mindre isoleret med sin sygdom og sin ensomhed. Delt smerte mister sin kraft, hedder det, og måske er det ofte for store ord, men enhver af os ved jo godt, både privat og professionelt, at det letter at dele smerten. Det er hjælpsomt at få lov til at være ked af det, bange fortvivlet sammen med nogen. Og det er en af de væsentligste opgaver midt i mødet at dele, at jeg ikke skal skynde mig videre, når jeg har gjort det, der er at gøre, men tør blive der i rummet omsorgsfuldt og nærværende, at jeg med varme og empati sætter mig ned og har modet til at gøre ingenting. At sidde ved siden af den anden og vide, at jeg kan ikke andet end det der er ikke mere at gøre eller sige, kun mod til at være der, hvor jeg er, mod til at gøre ingenting og tro på, at netop det er mere end ingenting. At være der, hvor du er, underforstået i det rum, hvor den anden er, uden at skulle bringe ham et andet sted hen eller løse noget for at mødet og arbejdet lykkes. Og trøsten bliver da, at der ingen trøst findes, det betyder dels, at det ikke trøster nogen ved at ville lyve om virkeligheden, ved at idyllisere den eller bagatellisere den, dels at det ikke ville være at tage den syge alvorligt, hvis man troede, man kunne trøste sorgen over at skulle dø fra sine kære bort. Det kan man ikke, men der kan være en trøst i relationen. Trøst i, at jeg tør være sammen med dig midt i alt det forfærdelige. Når jeg en sjældent gang bliver spurgt, når fortvivlelsen er størst, hvad kan du gøre for mig? Så må jeg svare, ingenting, men jeg kan være her. Der er ikke noget her, der kan fikses. Jeg kan ikke handle mig ud af det, men jeg kan være der og gå med ind i den nye virkelighed, der opstår når der ikke er flere behandlingsmuligheder, når det ikke hjælper at skifte sygehus eller læge, når det bliver klart, at det her er til døden. Man kan se den nye virkelighed som sådan et helt nyt landskab, man kommer til. Alt er fremmed og skræmmende. Jeg ved end ikke længere, hvem jeg selv er. Som professionelle kan vi forsøge at gå med ind i det landskab, i den virkelighed selvom den ikke er vores og hjælpe både den syge og de pårørende ved at tige nærværende lytte spørge om der er noget de vil sige til hinanden eller til os noget de gerne vil nå noget de ønsker eller frygter. Jeg ved at en patient oplevede det som en enorm befrielse efter mange års alvorlig sygdom da en sygeplejerske endelig spurgte ham er der noget der er vigtigt, du når, inden du dør. Og ja, det var der, og det lykkedes. For i det nye landskab, der viste det sig, at der trods alt det forfærdelige, også var smukke steder, lidt ligesom Kjell -Erik sagde tidligere. Det viste sig, at solen skinnede. Han skulle bare have hjælp til at finde derhen. Sygdommen og behandlingen havde kastet lange, my mørke skygger over det. For nylig viskede en patient til mig, hvad skal jeg gøre? Og jeg svarede, for det var der, det var. Der er ikke mere, du kan gøre. Nu må du bare være i det. Og så sagde han, så dør jeg. Og jeg svarede, ja. Og han lagde sig roligt tilbage i sengen. Han døde dagen efter, og det var han givetvis gjort. Alligevel, men i besøget og min bekræftelse af ham, kom der alligevel en eller anden form for ro. Dernæst, uanset hvor mange der er omkring os, så vil der altid være forbundet en stor ensomhed med det at dø. Det, er det vi har talt om i formiddag også, det er et livsvilkår, et eksistensvilkår. Der er ingen, der kan følge mig den sidste del. Der er ingen, der kan fortælle mig, hvad der er eller ikke er på den anden side. Det vilkår kan ikke ændres, men vi kan være der og gå med så langt som det er muligt og så langt den døende ønsker. Vi kan ikke forandre situationen, men hvor paradoxalt det end lyder, så kan vi skabe et fællesskab omkring den ensomme, så der bliver noget mere end ensomheden i relationen, i nærværet. Et eksempel på det kunne være, at en patient ønsker at have besøg af præsten, og efter lang tids pause, så spørger præsten, er det sådan, at du har nogle følelser og nogle tanker, som du ikke deler med nogen? Ja, svarer patienten. Vil du fortælle mig om dem? Nej, dem vil jeg beholde for mig selv. Så sker der ikke mere, da præsten går og siger manden, jeg vil gerne have, at du kommer igen. Besøget og spørgsmålene gav en bekræftelse, også af de historier, der ikke kunne fortælles. Alligevel betyder det noget, at der er nogen, der ved, at jeg bærer på dem. Men sådan går det ikke altid, og det ved I alt om. Det hænder også, at den syge hverken magter at have besøg af lægen eller præsten eller nogen anden. Det hænder, at situationer er lige så fortvivlede og forfærdelige, som da man trådte ind i rummet. Der er ingen forløsning. Der er ingen lindring. Der er byrder, der er så svære, og sygdomsforløb, der er så tunge, pårørende, man slet ikke kan nå, og man forføler ikke andet end afmagt og fortvivlelse. Mit eneste bud er at forsøge at ture være i det alligevel, for det er mere end ingenting. Og det har jeg lært på de varmestuer, jeg har haft kontakt med igennem mange, mange år. Fordi der går det aldrig godt. Der er aldrig noget, der kan løses andet end et par rene bukser og en madpakke. Dagen efter er bukserne våde igen, madpakken er spist, og fortvivlelsen er mindst lige så stor. Det samme kan gælde ved livets afslutning. Det er ikke sikkert, at der findes en forløsning eller en perfekt død, eller hvad det er, vi gerne vil have. Det kan være, at det ender lige fuldstændig så slemt, som vi kunne forestille sig, og det eneste, der kan gøres, er at ryste puden, fugte læberne og holde ud at være ved siden af. Og det skal man ikke underkende værdien af, for det er værre endnu at blive ladt helt alene midt i det som syg og som pårørende. At have mod til at turde være hos mennesker, når der intet håb og ingen fremtid findes, det er i grunden det største, vi kan gøre for hinanden, det er at være medmenneske. Og det har den svenske sygehuspræst Lars Bjørklund, for, øh, ham som for øvrigt har skrevet bogen, bogen mod til at gøre ingenting, formuleret et meget lille, sødt, eller ikke sødt, et meget væsentligt digt om, hvor der står: Hvis der er nogen, der har mod til at være der, hvor der ingen fremtid findes, så er det fremtiden. Hvis der er nogen, der har mod til at være der, hvor ingen engle viser sig, så er det englene, og hvis nogen har mod til at være der, hvor Gud ikke findes, så er det Gud. Og igen, at et menneske har brug for mig, betyder ikke, at der er noget, jeg kan eller skal gøre. Men relationen, empatien, bekræftelsen af det andet menneske er afgørende. Jeg ser dig, hele dig, og ikke bare din sygdom, og jeg har mod til at være der. Og den plads bliver det aldrig tid at spille, hverken som læge, som sygeplejerske eller som præst, hvis vi ikke engang som professionelle der står i det hver dag, tør være i rum med den døende uden at skulle foretage os noget, hvordan skal de den døende og pårørende så turde Per Arne Dahl, som var præst dengang i forbindelse med katastrofen på Udøjer, han har i en af sine bøger brugt sætningen, ingen har så lange arme, at han kan omfavne sig selv. Og derfor er der brug for, at der kommer nogen og er hos os i den sidste nattevagt. I Grundtvigs store begravelsessalme lyder det jo netop kom i den sidste nattevagt i en af mine kære strakt og sætter dig ved min side og tal til mig som ven til ven. Det er Gud, der kaldes på i salmen, men Gud som altid i skikkelse af et menneske her er en nær bekendt underforstået en, der ved, hvad den døende trænger til og har brug for og ikke brug for på det givende tidspunkt en, som kan skille egne behov fra den andens. Og ansvar, det er netop at turde til ansvar for det hele menneske, for hele rummet, for hele situationen og ikke blot for en sygdom. Ansvar er at fylde kittel og lommer med stetoskop og andet udstyr med viden og kompetencer, men også at fylde kittlen eller kjolen ud og være i den som menneske. Det er mig, der har kjolen på. For nylig havde jeg en oplevelse på hospice, hvor jeg havde været indenover med rigtig meget præsterarbejde, dåb, hvilse og tunge sjælesorgiske samtaler. Det havde været et stærkt og godt og intens forløb, og da kvinden døde, og der ikke var mere at gøre, sagde jeg til børnene og de små børn, som faktisk var der, og familie i øvrigt, at nu... Øh, satte de så ud i køkkenet, og så kørte jeg til og hentede nogle kager, og så drak vi kaffe sammen. Dagen efter til udsøgningen, der kommer den gamle papfar hen til mig og tager mine hænder og siger, tak fordi du hentede kage til os, da vi sådan havde brug for det. Det vil vi aldrig glemme dig for. Præstearbejde er dåb og nadver, men det er også kage til kaffen. Og indimellem bliver det, der ikke er forventet, det vigtigste, jeg gør i mit præstearbejde, eller lægearbejde, eller sygeplejerskearbejde, arbejde, eller som min teolog underviser mand ville sige, Jesus er en henbærsnitte. Og han mener det, og så kan I jo tænke over, hvad det betyder. En gang, da jeg havde båret 2.000 tomme øh, bananfluefyldte flasker ud af en lejlighed på tredje sal og ned i min bil og var ved at vaske gulv, der havde været brugt, til det meste i de sidste tre måneder, sagde lejlighedens beboer og flaskernes ejermand, jeg ved godt, hvorfor du gør det her. Det er, fordi du er præst. Klart præster arbejde, i hvert fald for en gammel alkoholiker. På varmestuen hed det, at øh, opgaven ikke var at få drankeren til at holde op med at drink. drikke. Det var der andre, der havde forsøgt i overvis, men at lindre hans liv som dranker. Tilsvarende kommer der en tid for de fleste, hvor det ikke længere giver mening at helbrede, men at lindre. Det ved vi godt, så det handler bare om at turde. Omsorg. Det er det, den for tidens stærke skylder den for tiden svage. Det er en fantastisk sætning, fordi det udtrykker en ligeværdighed i mødet og sætter fokus på, at det hele kan være vendt rundt i morgen. Der kan det være mig, der ligger i sygehussengen, og hvordan vil jeg så behandles og tales til? Og det er et godt udgangspunkt at holde sig i øje i mødet. Det afføder den empati, der er nødvendig for, at det skal lykkes. En patient fortæller, at alle her på sygehuset behandler og plejer mig godt, de er dygtige og venlige, alligevel føles det bedre med nogen end med andre. Og jeg tror, det føles bedst der hvor de tænker, det kunne lige så godt have været mig. Omsorg, det er det, den for tidens stærke skylder den for tidens svage. Men også åndelig omsorg, andagt, gudstjeneste, nadver, salmesang og bøn. Det er ikke underholdning eller tidsfordriv, selvom at vi stod under underholdning, da vi holdt julegudstjenester på Vejle sygehus på intranettet i år. Det gør vi ikke næste år. Men når man henter en patient til sygehusgudstjenester som øvrig personale, så gør man det selvfølgelig kun, hvis det, der skal ske i den halve time, ikke kan udsættes. For det kunne være, at gudstjenesten var den bedste medicin i den halve time. Som professionel skal vi turde bringe det i spil som en mulighed, som et tilbud, fordi det ikke er sikkert, at patienten eller de pårørende, selv har tænkt over det. Hvem ved om det er unge par, der venter deres første barn, og hvor alting pludselig går alt for tidligt og alt for galt, selv når at tænke på, at det kunne være en mulighed at få barnet dybt. Men den professionelle, der har stået i det mange gange før, kan formidle det på en måde, så det er lige rigtigt, om man svarer ja eller nej, og så der ikke bagefter sidder et par, der fortryder, at der var noget vigtigt, de ikke fik gjort. For nylig blev jeg bedt om at komme og tale med en familie, fordi sygeplejersken og en af sønnerne synes, at det var vigtigt at få talt med deres døende mor om noget vigtigt, inden hun var død, så som at hun skulle dø. Men det blev ikke, fordi den øvrige familie, og nu bruger jeg det rigtige ord, var bange for, at hun gik i panik, når hun så mig. Hun måtte nemlig ikke vide, at hun skulle dø. Få timer efter døde hun, og jeg kan i hvert fald ikke lade være med at tænke på, om vi ikke alle sammen svigtede hende. Om vi ikke gjorde ensomheden større ved ikke at turde gå ind i rummet sammen og fortælle, at denne gang kunne det ikke fikses. Og hvem vi i virkeligheden ville beskytte. Var det familien, eller var det hende? I hvert fald synes jeg, at jeg svigtede, fordi det ikke lykkedes mig og, og, gøre det, som jeg tror ville have været bedst. En læge har fortalt mig, at han tror, at de fleste har det ligesom soldaten, at de helst vil dø med støvlerne på, midt i behandling og gode fremtidsdrømme. Men jeg ved ikke, om det er sandt. En patient tage, sagde til sin læge, at han fik en livstruende uheldbredelig sygdom, det eneste, der ikke er en mulighed, det er døden. Men jo, det eneste, der helt sikkert bare ikke er en mulighed, men et vilkår, det er døden. Og derfor har den gamle prædiknum måske mere ret, når han siger, at alting har en tid, for alt hvad der sker under himlen, er der et tidspunkt, et tid til at fødes og en tid til at dø. Og det er vigtigt også at få en tid til at dø. En anden patient fortalte, at lægen havde sagt, at der var værktøj nok i værktøjskassen. Det havde hun sat sin lid til. Og da det ikke virkede, og kassen var tom, var hun oven i sin sygdom meget, meget vred. Hun syntes, hun var blevet lovet noget, der ikke holdt. Men på bunden af værktøjskassen ligger en skat, en tradition, et sprog, som sygehuspræsten kan være med til at formidle, formidle hvor og når I synes, det giver mening. En gammel sygehuspræst i Vejle, som er der, hvor jeg er tilknyttet, har fortalt, at sygehuset i Vejle anser han for at være byens største bedehus, om end man fra sygehuset af kan se alle byens kirketårne. Det skal vi selvfølgelig være åbne for. For nogle år siden talte jeg med en far i en af mine børns klasser, og han fortalte bredt og åbent, at de var ateister og de havde været på rejse i Spanien, og der bliver en af deres tre små drenge syge og indlagt på hospital. Og på hospitalet sidder de to inkarnerede ateister og beder sig taget af ved at lette om, at deres lille dreng må blive rask og over og leve. Og som han slutter, for hvad skulle de ellers? Og det er det, der er det væsentlige i historien. Hvad skulle de ellers? At bønd er en mulighed, når der ikke er andre muligheder, og den mulighed skal vi være med til at formidle. Jeg plejer at spørge der, hvor jeg tænker, det er relevant. Nu kender jeg ikke din tradition, men vil det give mening, at vi samlede noget af det, du havde fortalt mig, og sluttede med fader Eller jeg spørger, har du en tro, der betyder noget for dig? Hvilke værdier er vigtige lige nu? Og er der noget, jeg kan gøre for dig som præst? Det tænker jeg sagtens, man kan gøre som sygeplejerske eller læge, og spørge om det eksistentielle, om tro og håb og kærlighed, liv og død, angst og livsløst, om mening og meningsløshed, og om besøg af præsten, imamen eller rabineren. Det er ikke vigtigt. Det væsentlige er at være opmærksom på, hvor det kunne give mening, lindring og håb. Og fordi det ikke siger mig som sygeplejerske noget, så kunne det jo godt være, at det sagde patienten noget på det tidspunkt, hvor man pludselig er døende, og igen bliver det da vigtigt at skille egne behov fra øh, fra den andens. Og måske nogle gange tidligere i et forløb, så der stadigvæk er kræfter til at tale om de store ting i livet, så det ikke bliver bragt frem, når det i virkeligheden er for sent. Det er ikke sjældent, jeg oplever at blive tilkaldt når der hverken er stemme, værtrækning eller kræfter til længere at tale, men hvor samtalen havde været vigtig. Og selvfølgelig gælder det her, som i alt andet arbejde, at det er den, der ligger i sengen, der bestemmer, og der aldrig er en skjult dagsorden eller noget, der er mere rigtigt end andet. Det er et tilbud, som skal formidles nænsomt, ydmygt og med respekt. Men overraskende for mig har det været, at der er så mange eksistentielle overvejelser, som jeg måske troede vi i vores eftermoderne, ikke-religiøse samfund var på den anden side af. For eksempel det der, hvad er meningen, hvorfor lige mig, det har jeg ikke fortjent, det er uretfærdigt. Og da det netop ofte kommer fra mennesker, som ikke anser sig selv for at være troende, så må det hænge sammen med min indledningsvise pointe om, at det er så selvfølgeligt at have kontrol og ansvar, at tingene går op, man kan, hvad man vil, at man ligger, som man har ret, at man også har krav på et sundt liv, når man har levet ordentligt, eller langt liv, når man har levet ordentligt. Det er fremmed for vores tid at tænke, at livet hverken er retfærdigt eller uretfærdigt. Det er bare. Og at der lige så vel kan spørges, hvorfor ikke mig, som hvorfor mig, sygdom, død og lidelse hører med til livet, og livet få sig uden. Eller at der ikke er nogen overordnet mening med tingene, at det hænder ind imellem, at der fødes en mening midt i det, og lige så ofte, at ting bare forbliver meningsløs. Kristendom er ikke fortælling om en Gud, der deler skabner ud, men om en medvandrer i liv og død, om en sammenhæng, en historie, der er større end min, og som stadigvæk er der, når min er fortalt til ende. Bøn er at sætte sin lid til det følgeskab, og håb er håb om helbredelse gennem dygtige læger og sygeplejersker, og når det håb ikke længere er realistisk, så bliver det håbet om følgeskab hele vejen, også den sidste del håb, som Johannes Møllehav har sagt det om, at det ender godt. Håb om et par forårsdage, om at nå en konfirmation eller en barnedåb, om at blive smertefri, om at dagen i dag må blive en god dag. Livshistorier. Livsfortælling. En vigtig opgave ved mødet og samtalen ved livets afslutning er, at være vidner til menneskers historie. Som sygeplejerske læge, midt i arbejdet med patienter og som præst. At lytte til, hvad der i virkeligheden er det vigtigste for det menneske. Er det endnu et behandlingsbud? Er det smerter? Er det at få sagt stop? Er det at få, få øh, midlet til sin familie? at man ikke vil mere, er det skyld, svigt, sorg eller taknemmelighed. Af og til møder jeg mennesker, som har en stor skam og skyld over for deres nærmeste, over at de gerne vil give op, at de ikke orker mere, men ikke kan nænde og sige det. Der kan det være vigtigt at være med til at bringe det budskab ordentligt videre. Det væsentlige kommer først i, for, ofte i første sætning, hedder det, så det handler om at høre ordentligt efter, så vi ikke bare hører det, vi gerne vil. Benny Andersen, som vi lyttede, lyttede til tidligere, formulerer det sådan her, at lytte er ikke at være viskeleder, men at være huskeblok. Fortællingen er ikke en stil, der skal rettes i. Fortællingen får os til at huske vores liv, og den fortælling er lytteren vidne til, og det er vigtigt at have vidner til sit liv. For nogle år siden havde jeg en meget øh, smuk oplevelse, hvor jeg kommer ind til en gammel, gammel mand, der er ved at, øh, at dø. Og omkring ham sidder hans jo næsten gamle børn også. Og da jeg er kommet, sidder den, siger den ældste af sønderne, at nu er præsten kommet, og nu vil jeg gerne fortælle præsten dit liv. Og så fortæller han gennem lang tid, tre kvarter måske, fra hendes fødsel, hvor hun kom ud at tjene hendes søskende, hvem hun blev gift med, børn og den går de fik helt op til det sidste barnebarn. Tænk ollebarn, tænk at ligge der som døende og få sit liv fortalt og tænk for de pårørende midt i alt det sørgelige at få en stund til at genopleve, mindes, smile og græde. Det skaber et fællesskab midt i sorgen og som det kan være en hjælp at en udefra sætter i gang for eksempel ved at spørge: "Har I lyst til at fortælle mig om jeres mors liv. Måske har livshistorien ikke andet formål end det, at fortælle, at fortælleren genoplever de væsentlige ting i sit liv. Måske, men ikke givet, følger der med livshistorien et oprydningsarbejde tid til at sige undskyld eller tak. Eller følelser som vrede, sorg eller angst. Det er også her samarbejdet med det øvrige personale kommer ind, forhandler min angst om at blive kvalt, om ikke at blive smertelindret, eller er det af øh, mere eksistentiel karakter? Og i det eksistentielle og åndelige har kirken og præsterne selvfølgelig en lang og prøvet tradition at trække på, som mennesker har fundet trøst og håb i i århundreder, generation efter generation, når livet var sværest. Brug og skærne. Jeg kommer gerne mange gange for meget end en gang for lidt. Og vi kan som præster sagtens finde ud af, hvornår der skal tales om Gud, og hvornår der ikke skal. Hvornår det handler om almindelige eksistentielle overvejelser, og hvornår det blot handler om at være i rummet. Som nævnt, bønden er hjælpsom for mange, men det er ritualerne, salmerne og de bibelske fortællinger også. Ritualet ved dødslejet kan noget helt særligt, når hverdagens ord slipper op, så låner vi af nogle ord, der er større end os, og som formidler noget, vi ikke selv kan formidle, en sammenhæng, der er udenom. En hver, der har lyst velsignelsen, eller har været i et rum, hvor der bliver lyst velsignelsen, ved, at grund vi har ret, når han siger, at ordet skaber, hvad det nævner, for når vi lyser Guds fred, ja, så skabes der fred som en læge ordinerer medicin ville jeg ønske at præsten også kunne ordinere for så ville jeg hver dag ordinere en salme som kunne synges eller læses og man kunne fundere over i løbet af dagen og den skulle ligge på bunden af værktøjskassen når der ikke er mere i den Johannes Møllehave har for år tilbage sagt at et land som Danmark kan aldrig blive fattig med den salmeskat han har og så nævner han Jakob Knudsens morgen og aftensalme, se stiger solen og tunge mørke natteskyer. Salmer om dagen, der man fryder trods synd og død, det er østers og champagne. Og du, som har tændt millioner af stjerner, tænd i vort mørke en tindrende tro. Det er den salme, vores børn de sidste 10-15 år har lært til spejder som en aftensang om stjerner og nattehimmel. Om 70 år, kan de dø på den? Det var den, der fik dronning Margrethe til at knibe en tårer, fordi den er fuld af håb og nærhed om fællesskab og omsorg. Og hurra for det, for der åbnes i salmerne en langt større virkelighed, end når vi må nøjes med Kim Larsen's glimrende cirkusang, men netop en cirkusang om lidt bliver her stille. Salmerne er skrevet af mennesker i kød og blod, som har levet og elsket, lidt og mistet koner og børn, og kæmpet med de sorte, de, de sorteste depressioner. Og derfor kan digtningen, poesien, noget, der er slidstærkt, noget, som ellers ikke kan udtrykkes. Når der synges morgensang på Vejle sygehus afdelinger, så brydes hverdagen. Der bliver højere til loftet. Der er rækkes et sprog, som når ind på stuerne, og som er med til at åbne for mødet og samtalen ved livets afslutning. Det er med til at åbne et rum, hvor vi og de døende og pårørende personale kan tale om det. Og så vil jeg slutte med at uh, fortælle et lille stykke af Martin A. Hansens høstskilde, som jo handler lige præcis om det. Det er jo der, hvor de uh, sidder til høstskildet, folkene ude i folkekøkkenet og uh, de fine inde i stuen. Og ude i folkekøkkenet sidder rygteren Johan ham, der er opdraget hos byens kælling og har fået for lidt af alting. Han har et formål den aften, og det er at få drukket den lille Jens Otto på 12 år fuld. Så han hælder den ene dram op efter den anden. Og mens festen foregår inde i stuerne, den unge præst holder en tale, hvor han ingenting siger, der grines og danses, så dør den lille Jens Otto, der inde i køkkenet. Og der bliver sendt bud, efter faderen, og faderen kommer ud fra de trange kår i sin træsko, og han tager sin søn op i sine arme og bærer ham sted. Der går bud ind i stuen til præsten, og præsten følger efter og ser, hvordan faren bærer sin dreng ud i den mørke skov på vej hjem til det lille hus, og han følger efter og når hen til faren og siger til ham, er der noget, jeg kan gøre? Og præsten kigger op og siger til ham, kan du gøre ham levende præst? Det kan han ikke. Så han går, men kan alligevel ikke slippe det og følger efter. Og han følger med helt hen og kigger ind af huset og ser, hvordan faren har lagt den døde dreng på bordet, og hvordan der står en forstenet mor og de små søskende i hvide natskjorter rundt om det døde barn. Og han går hjem til sig selv, ser på sine sovende børn med taknemmelighed, og vækker sin unge kone, og han siger, Gid jeg havde haft noget at komme med. Gid jeg havde været som Pastor Nielsen, der kunne have talt om Herrens urensagelige veje og om mening om Guds vilje. Men jeg har intet at komme med. Med hans kone pakker en kur med linnet og blomster og mad og hvad der ellers er brug for, og sender præsten afsted tomhændet. Og præsten vender tilbage til familien og banker på døren, og faren åbner og siger til ham, kan du nu, kan du gøre ham levende præst? Og præsten går ind og forsøger. Han vil bede Jesus Kristus opvække den døde, men da han mærker den kolde hånd og mærker døden, så kan han ikke bede. Så hører han ude fra køkkenet den forfærdeligste lyd, og han går derud og han ser i hjørnet, op ad muren ved ildstedet, der står faderen og græder, mens moren er hos ham. Og han forstår, at han har hjulpet faderen med den første frygtelige hjælp, og han går tilbage og er hos den døende. Den første frygtelige hjælp, det er at turde være i det, og der starter mødet og samtalen ved livets afslutning. Tak.